Jeg vil fortælle om Ørsted, ikke Ørsted kemikeren, ikke Ørsted fysikeren eller filosofen for den sags skyld, men Ørsted som folkeoplyser. Det er et lidt tricky begreb, det der folkeoplyser. Folkeoplysning havde dengang en væsentlig anden karakter, end det har i dag. Og det skyldes den væsentlig anden karakter, som ordet det uskyldige folk ord har. Eller folk, det uskyldige ord folk har. Folk betyder i dag den almindelige almue, om jeg så må sige, som jeg ville sige engang. Sådan nogen som dig og dig og dig og dig og mig. Men det gjorde det jo ikke på Ørsteds tid, og det gjorde det slet ikke i den tid, som Ørsted i den henseende var et barn af, nemlig oplysningstiden. Der er jo groft set er identisk med 1700-tallet, og hvad man i slutningen af dette århundrede i Frankrig og andre steder etablerede forsøg på at oplyse folk og diskutere filosofiske, kulturelle, litterære og videnskabelige emner. Så lad mig starte med det her ret imponerende billede, maleri. Det er lavet af en fransk maler ved navn Le Monnier. Det er fra Napoleonstiden fra 1812. Og det, han forestiller sig altså, hvordan er en af disse parisiske salonger, hvordan at det øvre lærte borgerskab samledes der, og hvordan man diskuterede alle mulige ting og sager. Det er lidt interessant, det der maleri. Det er selvfølgelig meget uhistorisk, fordi man har blandet personer sammen, der ikke var samtidige. Men ikke desto mindre, så får man umiddelbart og retfærdigvis det indtryk af, at de herrer og damer, der er samlet her, det er ikke folket. Det er overklassen, og det var det også. Der er adelspersoner iblandt for den sags skyld, og så er der litterære, kulturelle og videnskabelige koryfæer, men det oser af oplysningstidens ikon frem for alle. Det er Voltaire, som vi har statuen af her, og de er så samlet her. Denne person her, han læser op af et af Voltaires skuespil. Det er en af tidens, og en af alle tiders mest fremragende matematikere, D'Alembert, der også var en af hovedinitiativtagerne blandt den store franske encyklopædi. Adskillige andre her kan identificere os. Den herre, der sidder her, lidt nonchalant, og kigger bagud, det er Buffon, som han er kendt. Comte de Buffon, en af tidens mest berømte naturhistorikere, direktør for Jardin des Plantes i Paris osv. osv. Og vi har også, jeg tør ikke sige hvem præcis, vi har Diderot og vi har Rousseau og adskillige andre herrer og damer. Men det afgørende er altså, at det her fra den egentlige oplysningstid i 1700-tallet var et meget seriøst, men også et meget elitært projekt. Og det samme gælder i Danmark. Man var i sidste tredjedel af 1700-tallet, var man ikke var man i Danmark bekendt med den slags oplysningsinitiativer, mere eller mindre kopieret efter det franske, men selvfølgelig nedskaleret til de mere primitive danske forhold. Og det er det færreste, der ved formentligt, at så tidligt som 1765, og det er virkelig tydeligt her, der var der altså en person, der ved navn Ulrik Gren, han var født i Norge, og han fik altså kongens understøttelse til at lave aftenforelæsninger. Det er kaldt Danmarks første aftenhøjskole, og det gjorde han. Det var fysiske diskurser for almuen, og han tog ordet almuen alvorligt. Det var for alle, der kunne komme ind fra gaden, og det blev absolut ikke nogen succes. Niveauet var lagt alt for højt, og det eneste, det endte med, det var, at han gik konkurs og døde fattigdom. Men finere cirkler, der blev dele af naturvidenskaben nærmest moderne, og det ser vi på nogle af de her billeder der, som igen selvfølgelig ikke var et dansk fænomen. Det var især elektricitetslæren, som man vagte furore, ikke sandt? Når man drejer sådan en elektriseringsmaskine og laver høje spændinger, så kan man få alt muligt sjov og spas ud af det. Som for eksempel et af de mere vågelige trick, det elektriske kys.
Ja, ja. Når man oplader disse her modsatte, ikke sandt, så kommer der en lille lyn imellem de to, og alle viner. Men igen, det var jo her, det var mere for sjov, og altså sådan, det er ligesom svaret til de der fysikshows, som man har i dag måske, hvor man siger Norge, Norge, men det er ikke bygget på forståelse af noget som helst, selvfølgelig. Den tradition der, den var der også i starten af 1800-tallet, og i Danmark, hvilket i den her sammenhæng, vi siger København, beklager, men sådan var det, der var adskillige forelæsninger over naturlæger. Givet af prominente personer, så som Hauk, og også af Ørsted. Ørsted holdt på det i den periode, hvor han var ved at blive eller blev professor i fysik, det var 1806, der holdt han adskillige offentlige forelæsninger. Og de tiltrak et betydeligt klientel. Vi har en tegning af det. En temmelig respektløs tegning, men til gengæld en af Danmarks største kunstnere, nemlig den kun 23-årige Eckersberg. Der har han den der vidunderlige tegning, altså lavet mere eller mindre ind natura, hvor han forestiller sig sådan hvor han afbilder sådan en aftenforelæsning over fysik eller kemi, er det vel i det her tilfælde. Så det var i og for sig velkendt også i Danmark. Det var ikke Ørsted, som der opfandt den der genre overhovedet. Men den her slags forelæsninger eller demonstrationer, de foregik sporadisk. Der var ikke nogen kontinuitet i dem. Lidt tilfældigt. Og de var så udpræget for overklassen. Så det var først i 1824 med Ørsted, hans etablering af Selskabet for Naturværens udbredelse, at der kom system i det, og det, hvor det blev ændret væsentligt. Så lad mig lige gøre opmærksom på, at SNU var jo i den grad Ørsteds opfindelse. Når det gælder Polyteknisk Læreanstalt, er det en anden historie med SNU. Det var i den grad Ørsteds opfindelse. Så lad os lige minde om, at Ørsted var ekstremt godt forbundet. Han havde meget stærke netværk i København. Hvis han ikke havde haft disse netværk, så havde han ikke kunnet lave det, som han gjorde. Så lad mig gøre opmærksom på lige tre af hans netværk, eller fire af dem. For det første, så var han selvfølgelig professor ved universitetet. Han var som sagt udnævnt som ekstraordinarius i 1806. Og lige fra 1806 til sin død i 1851, der var han jo professor rundt. Det var jo altså på en tid, hvor der var én professor i fysik, én professor i astronomi osv. Færdig arbejde. Og det er klart, at han brugte rigtig meget tid som universitetsprofessor, hvor han i realiteten var involveret i både fysik og kemi. Jeg signalerer det med det her nydelige billede, det er inde fra gården i Studiestræde 6, og det var her, hvor han underviste i kemi, både i universitetsregi og i Polyteknisk Læreanstaltregi, og det er ikke nogen hvilken som helst bygning, jeg kan ikke gøre noget ud af det, men det var her, at Ørsted i 1825 opdagede som den første selvfølgelig grundstoffet aluminium. En historisk bygning, den eksisterer ikke længere, den blev revet ned omkring 1915 stykker, og nu er stadig en anden bygning. Og bortset fra det, så var han jo også i en meget lang periode sekretær eller formand for Videnskabernes Selskab, som dengang havde en anderledes central rolle i dansk kultur- og videnskabsliv, end den har i dag. Meget, meget vigtig institution, og han var der altså i denne enorm lange periode, han efterfulgte Bugge. Og han tog også denne funktion meget alvorligt. På det her tidspunkt der havde man lokaler ved ridebanerne ved Christiansborg. Så flyttede man senere, men det var vist nok lige efter Ørsteds død, ja, til Prinsens Palæ. Og så først i 1899, tror jeg det var, så flyttede man videre ud til den nuværende bygning, sammen med Carlsbergfondet lige over på Glyptoteket, ikke sandt? Og det, der foregik inden for Videnskabernes Selskabs murer,
Det var jo ikke folkeoplysning. Videnskabernes Selskab var dengang meget mere elitært, end det var i dag. Man havde for eksempel ikke offentlige forelæsninger, det har man trods alt i dag. Og så vil jeg lige nævne en tredje eller fjerde institution, som Ørsted også var meget centralt involveret i. Det er det her berømte friske eller billede, der minder os om dette selskab for, eller hvad hedder det, skandinaviske naturforskermøder, som jo blev etableret med det første møde i Göteborg i 1839, hvor Ørsted han var med i at organisere det. Det her billede, det er jo fra mødet i 1847 i København, hvor man satte alle sejl til, og blandt andet jo lod mødedeltagerne køre i tog på Danmarks første jernbane nogensinde fra København til Roskilde. 1847, det var der, den blev indviet. Så det har været lidt af en oplevelse. Og det her billede, det er selvfølgelig fra Roskilde med domkirken bagved. Og mange af de her personer kan identificeres. Ørsted selvfølgelig, han har hovedrollen, ikke sandt? Det hele foregik i skandinavismens tegn. Her der har vi den store svenske kemiker Jöns Berzelius. Det her, det er Skov, Joachim Frederik Skov, stor dansk botaniker. Og det her, det er, kan jeg vide, hvem det er? Jeg kan ikke lide. Jo, det er, hvad hedder, geologen forkommer. Ja. Og så en lille sjov petitesse, trods alt. Men den herre, der sådan, man kan lige se ham her, og det, han har ikke lige til at se, hvem det er. Men han har altså lusket sig med til det der naturforskermøde, og det er Grundtvig. Ja, tro det eller ej. Men hovedsagen er, at Ørsted havde disse forbindelser, og de var meget vigtige, fordi han var nødt til at trække på dem til det meget, meget store SNU-projekt, som han involverede sig i fra efteråret 1923. Og den direkte, altså Ørsted havde jo i lang tid haft disse forhåbninger om at kunne udbrede evangeliet om naturlærens velsignelser til befolkningen. Og i 1823, der var han i England, i London og andre steder, hvis nok, efter han havde opdaget elektromagnetismen, og hvor han var blevet lidt af en stjerne, han var inviteret til England og alt muligt, ikke sandt? Og der blev han voldsomt imponeret, ikke bare over engelsk videnskab som sådan, men også over den folkelige appel, som naturvidenskab havde. Og det var blandt andet i Royal Institution, som han besøgte. Royal Institution, der består den dag i dag jo, ligesom SNU, var grundlagt 1799. Det var, ligesom SNU, et fuldstændig privat organisation. Men i starten af 1800-tallet, der blomstrede den, og det gjorde den med de to direktører, nemlig to af tidens største naturforskere, Humphry Davy og ikke mindst Michael Faraday. På det her fotografi der har vi Michael Faraday himself, der forelæser og demonstrerer et eller andet. Disse forelæsninger og forevisninger var kolossalt populære. Alt hvad der kunne regne og hvad hedder det? Regne og skride et eller andet. Af overklasse, og det var overklasse i London, inklusive de kongelige, de kom for at høre og se, hvad der foregik der. Og Ørsted var dybt imponeret, så det var en af de modeller, som han mente, selvfølgelig i en tilpasset form, han kunne bruge i København. Og det gjorde han så, og han tog dette arbejde frygtelig alvorligt. Det var han også nødt til, for det var et stort projekt. Og det han startede med det i efteråret 1823, altså kort tid efter han var kommet hjem, der begyndte han at planlægge det, promovere det og så videre der.
Og det resulterede altså i sommeren det efterfølgende år 1824 i den officielle grundlæggelse af, hvad han kaldte Selskabet for Naturlærens Udbredelse. Lige et par ord om det ord naturlærer, som har en lettere arkaisk klang. Ikke mere arkaisk end da jeg gik i folkeskole, der havde vi et fag, der hed naturlærer. Og det har man ikke rigtig mere, det der ord. Og af gode grunde, for hvad fanden er naturlærer for noget? Er det læren om naturen eller hvad? Nej, ikke som Ørsted så det. For Ørsted at se, der var naturlærer, det var synonymt med fysik plus kemi, færdig arbejde. Astronomi hørte ikke rigtig med, måske lidt, men ikke særlig meget. Naturhistorie gjorde heller ikke rigtigt, mærkeligt nok, kan man sige. Og geologi knap nok heller. Så for Ørsted, der var naturlærer, han elskede det ord. Det var fysik, kemi og det, som virkelig interesserede ham forskningsmæssigt. Så ifølge formålsparagrafen på dette nye selskab, der blev etableret efter alle kunstens regler med direktion og ting og sager, som jeg ikke kan komme ind på. Ja, det er formålet, det er at udbrede kundskab i den eksperimentelle naturvidenskab. Det er nogenlunde synonym med naturlærer. Men nogle af de folk, der var med til at etablere selskabet, og måske var i direktionen for det, de var jo naturhistorikere. Naturhistorie, som er identisk, eller var identisk med zoologi plus botanik, var et større videnskabeligt område i Danmark end fysik plus kemi. Så disse naturhistorikere, der var med, og det var nogle tunge drenge, de var ikke så begejstrede for det her, så de fik det her lavet med i slutningen af formålserklæringen der, jeg skyldes Reinhardt især. Så det er også naturhistoriske undersøgelser, men vel at mærke, der have økonomisk eller teknologisk interesse. Det var nu en passus, som Ørsted ikke tog særlig alvorligt. I realiteten så var selskabet et selskab for fysik og kemi og dets tekniske anvendelser. Og der var så at sige ingen forelæsninger i naturhistorie, meget få i geologi eller astronomi, og jeg tror heller ikke, der var nogen i matematik. Eller meget, meget lidt i hvert fald. Under alle omstændigheder, så følte naturhistorikerne, at de var lillebror i det der foretagende, det var de også. Så i 1833, så etablerede man sit eget selskab. Meget rimeligt. Dansk Naturhistorisk Forening i København. Det er igen, altså hvor skulle det ellers ligge, ikke sandt? København var identisk med Danmark meget mere, end det er i dag. Og det blev en betydelig succes. Man havde 200 medlemmer ved det oprindelige etablering. Det var cirka det samme, som der var i SNU. Så de to foreninger, de udviklede sig nogenlunde parallelt, men selvfølgelig på forskellig vis. Så jeg vil sige nogle ting, men ikke særlig mange ting, om denne tidlige fase, hvor SNU, Selskabet for Naturlærens Udbredelse selvfølgelig, blev etableret. Det var en temmelig omstændelig proces, og Ørsted havde virkelig gjort sig umage for at samle de personer, der kunne være interesseret i det, høre på dem. Men han havde sine egne idéer om, hvad selskabet skulle gøre, og han var ikke meget tilbøjelig. Han ville godt lytte til andre idéer, men at realisere dem, det var en anden historie. Lad mig præsentere to af de personer, der var med til at danne selskabet oprindeligt, som næppe er særlig kendte i dag, men de er meget forskellige, og det tilhører to forskellige generationer. Det ene, det er Adam Wilhelm Hauck, tydeligvis en meget fornem mand. Han var vist nok generalritmester, eller sådan noget. Han var chef for kongens, han var ansvarlig for kongens stalle, hestestalle, hvilket var en meget, meget vigtig ting dengang.
og han var høj, han havde direkte forbindelse til kongen og alt muligt. Og bortset fra det, så var han en fremragende naturvidenskabsforsker, selvfølgelig amatør, men det var de fleste dengang. Han skrev lærebøger i kemi og fysik, som Ørsted også læste, og så videre der. Så han var med i det. Det var den gamle garde, trods alt her. Og så var der til den nye generation, eller rettere sagt, havde det næsten samtidig med Ørsted, Jonas Collin, der ikke var naturvidenskabsfolk, og han var heller ikke næringsdrivende som sådan, men han var en meget, meget vigtig embedsmand, og var også en central person i kulturlivet generelt i Danmark. Og han havde holdninger, som med hensyn til SLU ikke harmonerede helt med Ørsteds. Fordi der var jo denne gamle potentielle strid, som der er der den dag i dag, mellem den rene videnskab, og hvor man lærer naturvidenskab, fordi det er en dannet ting at kunne, og noget man bør lære, og så anvende den til noget praktisk, der kan give et økonomisk udbytte. Ikke sandt? Altså, skal vi sige grundvidenskab kontra erhvervsrettet videnskab. Og hvad skulle selskabet bruges til? Ja, det skulle bruges til begge ting. Det var alle enige om, men Ørsted lagde meget vægt på det, som han kaldte selskabets åndsdannende virksomhed. Det drejede sig primært om at give erhvervsdrivende og andre, den såkaldte højere almue, indblik i, hvad naturlærer er for noget, og hvad de kan bruge det til. Men brugen af det var ikke centralt. Det var det hos Collin til gengæld. Han var meget mere... Han påpegede hele tiden over for Ørsted, ja, men hvis det ikke, disse forelæsninger ikke kan bruges af de erhvervsdrivende, hvad er så pointen i det hele, ikke sandt? Det var en strid, den findes jo altid, og den dukkede også meget op på overfladen i 30'erne, da 1830'erne, da Polyteknisk Læreanstalt blev dannet. Der havde man præcis den samme diskussion. Skulle det være en videnskabelig institution, eller skulle det være en teknisk, ingeniørmæssig institution? Det var selvfølgelig Ørsted, der fik trumpet sine idéer igennem. I det store hele, men også kun i det store hele, må man nok sige. Så Ørsteds holdninger til denne problematik var ikke entydige. Og det var faktisk temmelig sofistikeret. Når man læser Ørsteds refleksioner over videnskaben og dens anvendelsesmuligheder der, så bliver jeg i det mindste ret... jeg synes, de er beundringsværdige reflekteret. Han hørte absolut ikke til den type, som vi kender så udmærket i dag, der siger, at hvis man laver en ny opdagelse inden for grundvidenskab, så flyder der noget teknologi og til syvende og sidst økonomisk vækst ud af det nærmest per automatik. Det troede han ikke et sekund på. Men han pointerede også, at nye videnskabelige opdagelser, grundvidenskab, i sig selv er teknologisk praktisk uanvendelige. De skal først igennem en praktisk mølle. Så derfor siger han i det der citat, at det handler om, at praktikerne, og det er altså de erhvervsdrivende typisk, at de skal kunne noget teori. Men der, hvor teoretikerne skal gribe ind i praksis, der går det næsten altid slet. Man hører mange gange, at Ørsted han var sådan en meget teoretisk, naturromantisk inspireret person, der udelukkende interesserede sig for sammenhængen i naturen og kræfternes enhed og forbindelsen til Guds fornuft, og jeg ved ikke hvad. Og det gjorde han også, men ikke kun, slet ikke kun. Ørsted, han var virkelig interesseret i teknologi og anvendt videnskab, og brugte meget tid på det. Nogle af de her ting, som jeg har nævnt her, beskæftigede han sig direkte med, og som direktør for den polytekniske læreanstalt, der gennemgik han, jeg ved ikke hvor mange, men rigtig, rigtig mange patentansøgninger.
eller det, der hed eneretsansøgninger dengang, for at vurdere, og er det noget, der kan bruges i praksis? Fordi hvis det ikke kunne bruges i praksis, så fik man ikke patent på det. Og den slags tørstede faktisk ganske alvorligt. Endnu et eksempel på det er, at i et af Ørsteds skrifter, mindre kendte, men ganske interessant skrift, det handler om øl. I hvad er det, 1828, det er lidt interessant det der, der var der en herre, der hed Brøndum, han var brænder, altså han lavede brændevin, snaps, Brøndum snaps, det må der være nogen, der kender til. Det er den selv samme Brøndum her, ikke? Og Brøndum han skrev, altså her i det her tilfælde, så var det ikke, handlede det ikke om snaps og brændevin, så handlede det om øl. Så det var en stor artikel selvfølgelig. Og så det var grundsætninger for ølbryggeriet, til lige med en beskrivelse over den i København mest brugelige brygningsmåde osv. Og med en fortale, en kritisk, meget reflektiv fortale af Ørsted, der på sine rejser til Frankrig, som ung mand jo havde sat sig ind i bryggerivæsenet og i tilvirkningen af brændevin, også af vin af den slags, og var rigtig godt inde i emnet. Og han skriver om det på 2-3 sider, hvor han også har denne her morale, at de videnskabelige grundsætninger, de er i sig selv ikke noget værd. Man kan ikke sætte begynder i faget til at bruge dem, fordi så fører det ikke til noget. Det er stadigvæk praktikeren, der betyder noget. Denne her lille bog på en små 100 sider der, den er interessant også fordi, at den er eksplicit dedikeret til Selskabet for Naturlægens Udbredelse af hr. Brøndum. Men nu til nogle flere detaljer om selskabet. Selskabet for Naturlægens Udbredelse var i bund og grund Ørsteds opfindelse. Og han brugte, som jeg allerede har sagt, virkelig, virkelig mange ressourcer på det. Her har vi, ja, det er puha. Det er Marstrands store maleri. Jeg tror, det findes op på Frederiksborg Museet, ikke sandt? Men det her, det er den der platte der blev lavet, som man kan se i anledning af 200 år selvfølgelig, for hans fødsel. Selvom at Ørsted involverer så meget i det der projekt, måske også for meget, fordi der var videnskabelige ting, som han ikke kunne tage sig af, fordi han var involveret i det. Jeg er for eksempel overbevist om mig selv, eller det er bare en hypotese, men i 1824, da han startede det der projekt, et halvt år senere, så laver han disse meget vigtige arbejder om aluminium. Han opdager aluminium der, men så har han ikke tid til at tage sig videre af det. Og han forærer nærmest opdagelsen til en tysk kemiker. Han har ikke tid til det, siger han. Og det er en af grundene til det, tror jeg nok. Under alle omstændigheder, så benyttede han sig af sit kæmpemæssige netværk til at finde foredragsholdere til denne meget store og ambitiøse organisation, sende ikke bare i København, men også i udlandet, ikke sandt? La Piat i de fjernere dele af Danmark. Ikke lige fra udlandet, dog. For eksempel, og han benyttede sig selvfølgelig også af dem, han kendte personligt, og han havde en meget, meget stor personlig bekendtskabskreds. Og her der har vi dette ofte gengivende familiebillede, jeg tror det er 1849 eller sådan noget, temmelig tydeligt fotografi. Trods alt, her har vi pater familias med sin fineste paryk på, ikke sandt? Sammen med konen. Anders Sandø, hans uadskillelige bror. En af døtrene, som jeg ikke kan huske, hvad hedder, Sofie måske, eller også hedder hun noget andet. Hans nogle sønner. Men grunden til, at jeg viser det, det er mere på grund af denne herre her. Det er Edward Scharling, som ikke er meget kendt, men han var faktisk professor i kemi. Danmarks anden professor i kemi nogensinde.
en rigtig dygtig kemiker. Og han var gift med, han var Ørsted svigersøn. Det var meget bekvemt for ham, fordi så kunne han bruge Scharling, næsten misbruge ham, til at holde umådeligt mange foredrag i SNU, og det gjorde han. Han var meget, meget flittig Scharling, så man kan næsten se svigerfaren der, stående bagved. Skulle du ikke lige tage og... Nå. Det er Scharlings kone, jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Så han benyttede sig af mange, og især selvfølgelig sine studenter ved det polyteknisk læreranstalt, den blev oprettet 1829. Hvem var det så, der... Altså, var SNU en folkeoplysningsinstitution? Det var det nok ikke i vores betydning af folk. Men her har vi en liste over de oprindelige medlemmer af SNU. Og lad mig påpege, at man kunne sagtens deltage og overvære mange af de forelæsninger, som SNU holdt. Det var offentlige forelæsninger. Der behøvede man ikke være medlem. Men så var der andre forelæsninger og diskussioner, der var forbeholdt medlemmerne. Og der skulle man altså være medlem, og det var temmelig dyrt at være medlem. 10 rigsdaler sølv, tror jeg nok, per år. Det er ikke rigtig oversætteligt til moderne, men jeg har set et sted, at det måske svarer til et års kontingent på i hvert fald 2-3.000 kroner. Så det var ikke for hver som helst, og det var jo heller ikke den oprindelige idé med det, for den sags skyld. Men læg mærke til, der er rigtig, rigtig mange embedsmænd, akademikere, officerer, og næringsdrivende, det var jo en central del af det, for det var i høj grad dem, det var henvendt til. Men det er igen en temmelig ujævn forsamling, og så er der skuffende få, ejendommeligt få, kan man godt sige, præster og skolelærer. Altså, præster var meget, der var mange flere præster dengang, der var i dag, de var meget mere centrale i dag. Og så videre. Og der er ikke nogen overhovedet her, til synlagene i hvert fald, landmænd, altså heller ikke godsejere eller noget. Og Danmark var jo et landbrugssamfund dengang udpræget. Selskabet var en succes. Det må man udpræget sige. Man ved jo, hvor mange, der mødte op til de forskellige former for forelæsninger, der blev ført kontrol med det. Og et eksempel her... Det er altså fra en forelæsningsrække 25-26, og det er altså de offentlige forelæsninger. Så det er de færreste af dem, der har været medlem af selskabet, men det behøvede de altså heller ikke være. Og 252 medlemmer var rettelse til deltagere, og jeg vil understrege, at det er ekstremt mange. På det her tidspunkt, der var der cirka, Københavns befolkning var cirka 120.000 anno 1830. Så hvis man gangede op, om man så må sige, eller ekstrapolerede til de nuværende tilstande, hvilket af forskellige grunde er urimeligt, så ville det svare til, at der var 2.000 tilhører. Og det her, det var, så til, og det var især Ørsteds egne forelæsninger. Han holdt rigtig, rigtig mange af dem, der var populære, og det ved vi. Så, og her der har vi altså fordelingen af dem. Elever på Kunstakademiet, det var simpelthen elever, der fik fortalt af deres lærer, der I skal gå over og høre på Ørsteds forelæsninger, og det samme galt for mange af de her studerende der. Så det var en meget betydelig succes. Nu vil jeg vil sådan lige illustrere på en mere konkret måde, hvad selskabet betød i den tidlige periode, hvor det virkelig var en vigtig institution. Og måske jeg lige bør gøre opmærksom på, at anno 1830 plus, der har vi to Ørsted institutioner. Vi har selskabet, og så har vi Polyteknisk Læreranstalt. Og man kan tro, at selskabet det sådan var en mere... En lille ting, sådan en meget lille appendix til Polyteknisk Læreranstalt, det var det ikke. Der var et formelt samarbejde mellem de to institutioner. Og mange af de foredrag, som også som for Polyteknisk Læreranstalts side, de blev uddelegeret til selskabet. Men som sagt, lad mig konkretisere det lidt og nævne nogle enkelte personer, som jeg selvfølgelig har beskæftiget mig lidt med hister her.
Denne herre her, han var en af de tidlige polytekniske kandidater, Ludvig August Kolding, ikke specielt kendt, men faktisk en af Danmarks store videnskabsmænd og ingeniører. Han var ingeniør og polytekniker, og han er især i videnskabshistorien, der er kendt for en af dem, som var lige ved at opdage den fundamentale sætning om energiens konstans, termodynamikkens første hovedsætning. Og han lavede disse vigtige arbejder i starten af 40'erne i samarbejde med Ørsted, faktisk. Og han havde ikke nogen studentereksamen, så Ørsted sørgede for, at han kom ind på Polyteknisk Læreanstalt. Det kunne man nemlig godt, selvom man ikke havde den der eksamen. Og han understøttede ham på forskellige vis. Han var rejselektor, altså jeg mener, Kolding var rejselektor som ung, da han tog til Nakskov, som nærmest var det fjerneste af det fjerne, dengang for at holde SNU-forelæsninger, ikke sandt? Og så lavede han altså denne vigtige afhandling, som resulterede i, at Ørsted sagde, ja, det her det er meget smuk filosofi og sådan noget der, men er det videnskab? Hvis du ikke kan måle ting, så find på noget andet. Og så det var på direkte opfordring af Ørsted, at han fik midler til at lave det der kæmpe apparat til at måle gnidningsvarmen, og den sammenhæng, der er mellem gnidningsvarme og så mekanisk energi. Og det blev altså finansieret af SNU. Senere så blev Kolding jo Københavns første statsingeniør, og var en meget vigtig person. Nå, en anden person, der er nogenlunde samtidig med Kolding, er århundredets største danske kemiker, utvivlsomt. Julie Thomsen, der også var polytekniker, og også hørte Ørsteds forelæsninger. Og der har vi et brev fra Julie Thomsens far til Ørsted. Og han siger sig, at det der brev, det her, ja, han ville gerne være min ældste søn. Og jeg takker for, at de har skaffet min søn beskæftigelse på professor Schauings laboratorium, og så videre der. Og så sørger Ørsted altså for, at han kommer ind på Polyteknisk Læreanstalt som friplads. Det kostede jo penge at være studerende på Polyteknisk Læreanstalt, men allerede i de tidlige statutter, der havde SNU en passus om, at selskabet til en vis grad i hvert fald kunne råde over et vist antal fripladser, med andre ord. Mindre bemidlede og begavede studerende, de kunne komme ind på Polyteknisk Læreanstalt, og så blev det betalt af SNU. Og det var det, som der skete her med Julius Thomsen, der senere blev en voldsom, vigtig skikkelse i dansk naturvidenskab. Og jeg går videre i den her række der, fordi en anden, men lidt senere, fysiker, Ludvig Lorentz, som også var polytekniker, og endda hørte nogle af Ørsteds aller sidste forelæsninger der. Grunden til, at han blev fanget af natur af fysikken, det skriver han i nogle erindringer om, at da han var 12 år gammel, der gik han i Maribo skole. Og så blev han klar over, at der var et SNU-foredrag i Maribo. Og det vakte min interesse. Og det gjorde, at han gjorde studiet af matematik og fysik til mit livs kald. Det var altså det der SNU-foredrag, der var afgørende for denne ret geniale fysiker og matematikers studievalg. Og til allersidst, til næsten sidst der, den vigtigste trods alt, men af andre grunde, som SNU og Ørsted mere generelt havde på dansk kultur og videnskabsliv, det var jo via J.C. Jacobsen, Jakob Christian Jacobsen, som jo var søn af Christian Jacobsen. Det var den gamle brygger, og da Christian Jacobsen, altså J.C. Jacobsens far, han var fra tidligt af medlem af SNU, gik til rigtig mange af disse foredrag, også til Polyteknisk Læreanstalts foredrag, og det samme var tilfældet med sønnen J.C. Jacobsen, der jo nogle år senere skabte Carlsberg-bryggerierne, blev en hovedrig mand og alt muligt. Og da han skabte den umådelig vigtige
Carlsberg Fond i 1876, der refererer han altså direkte til Ørsted. Altså næsten i så stærk forstand, at man kunne fristes til at sige, at hvis det ikke havde været for Ørsted, så var Carlsberg Fondet måske ikke blevet sådan noget. Så det har spillet en stor rolle, ikke bare for dem, der kunne bruge det, altså SNU til et eller andet, men også bare til folk, der var glade for at høre den slags. Så lad mig til allersidst nævne et eksempel på en person, der intet havde med videnskab eller teknologi at gøre, men på anden vis spillede en vigtig rolle i dansk politisk historie i den her periode, nemlig Orla Lehmann, der er en af junigrundlovens arkitekter, kan man sige. Og han var en af de mange, som der gik til disse forelæsninger. Ikke fordi at fysik rigtig interesserede ham med, men han beskriver senere den fylde af ånd og kundskab, som Ørsted så beredvilligt meddelte enhver. Så det var en meget broget flok. Ørsted døde jo i 1851, efter han et eller to år tidligere havde skrevet sit hovedværk, sådan, sit syntetiserende hovedværk, Ånden i naturen, der til dels er baseret på tidligere arbejder. Og, men selskabet blev selvfølgelig ført videre. Og det samme var tilfældet med Polyteknisk Læreanstalt, og det blev meget ført videre i Ørsteds ånd. Man må nok sige for meget. Eller man kan måske også sige, at der var måske ikke rigtig nogen, der var i stand til at udfylde Ørsteds sko. Under alle omstændigheder, så var det to af Ørsteds vigtige medarbejdere, der overtog det. Så der var en stor del af kontinuitet. Til venstre, der har vi forkammer. Johan Gave, tror jeg, han hed til fornavn. Det er fremragende naturforsker, professor i geologi, Danmarks første professor i geologi overhovedet, men også en meget kompetent kemiker, for eksempel, og meget aktiv lærer på både på universitetet og på Polyteknisk Læreanstalt. Og Ørsteds nære ven, selvfølgelig. Hvem var ikke Ørsteds nære ven? Ja, der var et par stykker, der ikke var, men det kom jeg måske lige til. Efter at forkammer døde i 1865-66, noget af den stil der, så blev posten som fysikprofessor, der var stadigvæk kun en fysikprofessor i Danmark, og som leder af SNU. De to ting hørte næsten sammen. Overtaget den her lidt trivelige herre, Carl Holten, som, hvis han er ukendt for de fleste, inklusive fysikkyndige der, så gør det ikke noget, fordi han var ikke nogen betydningsfuld skikkelse, for at sige det pænt. Han gik i den grad i Ørsteds fodspor, foretog sig ikke noget originalt overhovedet, og drev så sig ikke nogen fysisk forskning, men var vist nok en kompetent administrator, blandt andet af selskabet, men min fornemmelse er, at i det der 20-30 år efter Ørsted, der var selskabet ikke helt det samme, og dets betydning var ikke så stor, af forskellige grunde selvfølgelig, som det var tidligere. Jeg vil godt slutte af med at nævne, at når vi taler om oplysning og folkeoplysning og 1800-tallet, og hvis man spørger folk, er der nogen navne, I associerer med det, og hvis de ved noget som helst om noget som helst overhovedet, det er ikke alle, der gør det, så vil de jo ikke pege på Ørsted. Så vil de pege på Grundtvig. Altså deles gode grunde. Fordi Grundtvig var jo også, måske ikke et oplysning, han var ikke et barn af oplysningstiden på samme måde, som Ørsted var, men han var alligevel et oplysningsmenneske. Og hans idealer om oplysning havde meget større historisk og bredere historisk betydning end Ørsteds, trods alt. Så nogle få ord om forholdet mellem Grundtvig og
Ørsted og deres oplysningsideer, som var meget forskellige. Det er muligvis velkendt, eller også er det ikke velkendt, men af omkring 1810-15 stykker der involverede Ørsted og Rundtvig sig i en temmelig heftig litterær-filosofisk strid. Der blev ikke sparet på krudtet fra nogen af siderne, og Ørsted, der generelt var et mildt og venligt menneske, han var ganske ophidset og udtrykte sig i et sprog, der ikke altid var urbant. Og det, der generede Grundtvig, det var, at rettelse, det, der generede Ørsted, var, at Grundtvig havde hævdet, at fysik og kemi og astronomi og den slags ting, det var om ikke djævelens værk, så var det i hvert fald kættersk, og det var med til at det var med til at forhindre den genopblussen af den sande kristendom og så videre og videre. Og det siger han altså temmelig eksplicit, og det fik Ørsted til blækhuset. Han svarede igen, og denne strid imellem dem, som var alvorlig, og som Ørsted synes var alvorlig, den blev efterhånden bilagt, Men hovedsagen er, at Grundtvig, han var jo meget interesseret i at brede oplysning til den brede befolkning, inklusive landbefolkningen. Men når han tænkte på oplysning, så tænkte han på national oplysning, han tænkte på kristelig oplysning, og tænkte på historisk oplysning. Nationens historie, kristendoms historie, det var de centrale elementer i det, der blev til de grundtvigske højskoler i 60'erne, og spillede en kæmpe, kæmpe rolle, selvfølgelig. Men denne her, altså Ørsted blev aldrig, ja, Ørsted, og de blev aldrig rigtig enige, selvfølgelig, fordi de var så forskellige, og jeg bare som en lidt morsom ting, men også lidt chokerende ting, at i 1837, der skriver Grundtvig en afhandling i Nordisk Kirketiden, og der siger han altså, han siger ret for usødet, at solen drejer rundt om jorden, fordi sådan står der i Bibelen. Han er lidt mere sofistikeret, men ikke meget. Han er godt klar over, at det tror astronomerne altså ikke, de tror noget andet. Men Bibelen kan jo ikke tage fejl, vel? Der er jo soleklare beviser og så videre der. Så han tror ikke på Kopernikus. Grundtvig reagerede meget bekendt ikke på det der skrift, men han har sikkert korset sig. Så de var meget, meget forskellige i deres oplysningsideer. Også fordi, at naturvidenskab spillede ikke rigtig nogen rolle hos Grundtvig. Omvendt så spillede filosofi og kristendom og nationsideen jo ikke nogen rolle hos Ørsted. Men der er alligevel måske en enkelt person, som ved slutningen af århundredet i en vis forstand indtog elementer både af Ørsted og Grundtvig i højskolen. Og der tænker jeg på denne vist nok ganske kendte og meget, meget interessante person, Paul Lacour, der var uddannet i fysik. Jeg mener, han var polytekniker, og jo en gudsbenådet opfinder. Så han var virkelig inde i fysik, kemi og teknologi. Han er mest i dag, der er han jo kendt for sine forsøg med vindmøller, ikke sandt? Han var virkelig en pioner inden for vindmølleområdet der. Og der var han forstander for Askov Højskole, og i modsætning til de fleste andre, så underviste han i og tog naturvidenskab meget alvorligt. Så til gengæld så var han altså også grundtvigianer, og han var virkelig fundamentalistisk kristen. Han afviste Darwin, fordi at det ikke stemte med Bibelen osv. osv. Men det forhindrede ham ikke i at give nogle fremragende forelæsninger og skrive fremragende ting om naturvidenskab og teknologi. Mange af disse ting, historisk matematik, historisk fysik og den slags ting, er stadigvæk meget læsbare. Så det er, hvad jeg har. Nu har vi været også lidt væk fra Ørsted, men altså, så det er på tide at slutte, og det gør jeg så nu. Tak for oplysningen.